Hej. Jeg har brugt dagen i dag sammen med en smartphone og en tablet og et fadølsanlæg. Der er en lækker app, Spøgelsesbaren, Ghost Bar på engelsk. Herinde i appen, der vælger man så, hvor meget øl man vil have. Hvis nu jeg vil have, lad os sige 1,7 dl, så siger vi køb. Så hopper den over i Danske Banks Mobile Pay-system. Og hvis jeg lige taster en kode her, svups. Så beder den om 8,5 i det her tilfælde. Det vil jeg selvfølgelig gerne betale. Bang. Betaling gennemført. Enjoy your beer. Den her tablet modtager så pengene og siger, at den er klar til at servere. Så når jeg putter mit glas på vægten og siger, giv mig en øl, ja, så serverer den. God sommer.